Hi guys. Lige nu har vi tjent 50 øre, mand. Jeg er blevet doneret til 50 øre. Det er fandme klasse. Er du virkelig? Du er så ret. Ja. Hvad er her? 50 øre. Vi kan lige se dem igen. 50 øre her. Det er banger, det der. Det er banger. Det her. En af mine venner, vi prøver at slå en af mine venner, der hedder Jonas. Han har 10 subscribers. Jamen, vi hader ham. Og med karamel, den smager lidt mærkeligt. Men altså, for lige noget, jeg er ikke hernede i bunden, jeg tror det er her. Hernede. Så skriv lige en kommentar. Så hashtag skibidikats. Men altså, ja. Det her, det er selvfølgelig episode 4 på skolen. Hov, John Borg, han ringer sgu lige. Hej John Borg. Yes, sorry. Yes. I cannot come to daily party today. No. Hector Herbert. Yes. Hector Herbert. Yes. Bye.